Du kender hende. Hun kalder dig til sig med en kroget finger, og i den anden hånd holder hun et forgiftet æble. Fra bunden af mareridtets mosehul, fra bagsiden af beboede skabe, hvor mølkugler ånder og stødet danser. Bag væggen hun gik ud igennem over for din lille barneseng, advarer hun dig mod den eventyrverden, der krydser vores på hemmelige, uventede steder. Det kan ske, du uden at vide af det, kommer der ind. Hun er heksen. I et parcelhus i en provinsby bor en kvinde. Hun er 41 år, byen er Varde, og hun hedder Nanna Bumholt. De hvide vægge danner ramme om en moderne familie med fladskærms-tv og samtalekøkken. Men jeg tror, man skal vide, at jeg er heks, for at kan se det. Hvis man lige ser bort fra frontpartiet herude lige nu, der er pyntet op til åndernes nat. Nanna Bumholt er ikke alene. I en undersøgelse lavet af Dansk Folkemindesamling anslår de, at der i dag er omkring 500 hekse i Danmark, og at tallet vil stige. Men en heks er ikke bare en heks. Hun er ikke, som vi kender hende fra eventyr, hvor hun med krum ryg og vorter rører i sin store sorte gryde. Hekse i dag er almindelige mænd og kvinder, der søger tilbage til naturen og dens kræfter. Der findes flere forskellige former for hekse. Nogle svæver til den hekseinspirerede religion Wicca, nogle til den nordiske mytologi, mens andre skaber deres egen heksedefinition ved at stykke magi, healing eller andre heksekundskaber sammen til en livsfilosofi. Men selvom nutidens heks på mange måder adskiller sig fra den stereotype forestilling, er der stadig mystik og magi forbundet med heksene. De er typisk også clairvoyanter. De kan rekreationsrejse, det vil sige, at de kan rejse tilbage i tid til tidligere liv. De kan hele typisk også, eller i hvert fald har meget med åndeverdenen at gøre. Jeg har de evner med mine hænder og med min krop. Altså jeg kan trække energi fra andre og sende energi tilbage. Typisk så er hekse meget bevidst omkring naturen og miljøet og magien. Når jeg kommer ud i naturen, får gået med bare tæer og sætter fødderne i mulden og begynder at gå, så kan jeg pludselig høre og lytte og smage og sanse på en helt anden måde. Altså hele ens krop, den åbner sig på en helt anden måde. Og det der magien ligger. På Antropologisk Institut ved Moesgaard sidder Niels Buban, der har forsket i hekse. Han mener, at heksedyrkelsen er et udtryk for den shoppermentalitet, der er i forhold til tro i dag. Det hænger jo nok sammen med det, man plejer at kalde den spirituelle drejning. Altså en ændring i den måde, vi praktiserer vores tro på, væk fra institutionaliserede religioner og hen imod selvvalgte, selvfabrikerede, do-it-yourself slags religioner. Der er sådan heksetro jo en af dem. Efteråret har gjort sit indtog i Varde. Og som heks betyder det fejring af efterårsjævndøgnet, hvor man skal ofre til guderne og takke dem for årets høst. Vi er lige ved at lave et fad med mad fra det hele fælles til ofring. For at fejre højtiden har Nanna samlet heksevenner og familie. Men den måde Nanna praktiserer sit hekseri på i dag, er ikke nødvendigvis den samme måde, som da heksen blev genopfundet for omkring 50 år siden. I 1970'erne får heksen nyt liv. Det er den feministiske bevægelse, der tager heksefiguren op og kaster nyt lys over hende. Feministerne dyrker heksen som den stærke, frigjorte kvinde, rodfæstet i naturen og sig selv. Et syn, der blandt andet udspringer af den amerikanske forfatter Erika Youngs bog Witch, der udkommer i 1981. Også herhjemme rammer heksefeberen, og teologen Lene Sjørup skriver bogen Du er gudinden i 1983. På samme måde som Erika Youngs bog bliver den også en hekseklassiker. Og det er her den moderne heks opstår. Siden 70'ernes feminisme har hun dog antaget en lidt anden form. I dag er heksedyrkelsen i langt mindre grad en feministisk manifestation, og i højere grad en personlig dannelsesproces. Feminisme er i høj grad en måde at finde sin identitet på. Som moderne mennesker er vi alle konstant i gang med at skabe os selv. Men identitet er ikke længere en entydig ting, men noget vi stykker sammen. Den er meget almindelig, altså at den ligner jo sådan set det, vi alle sammen har gang i, når vi dyrker ekstremsport, eller prøver at få en karriere, blive berømt på fjernsyn, eller hvad det nu er, så er vi jo alle sammen i det der identitetsprojekt. Som heks arbejder Nanna Bumholt med at overskride sine grænser og finde sig selv. Det giver mig nogle styrker.
som jeg både bruger magisk, men også bruger fagligt, og også bruger i forhold til min familie i virkeligheden. Og det er jo klart, det er med til også at sætte min person og den jeg er. Tilbage i haven i Varde kan ritualet nu begynde. Okay, så starter vi. Ved havet vi vandrer af sorte sten, stille tanker, mosset og myr, alt det vi søger, det vi tror, fanges i vinden, festnes i jord, i jord. Ved havet vi vandrer, ved stene står, stille tanker, svar vi får. Lad os et øjeblik kaste lyset over hende. Før inden vi ved af det, forsvinder hun i mørket igen. Men lige nu er hun hos os. Hendes nærvær giver os et lille gys, som om døren til et usynligt køleskab går op. Men lad os byde hende indenfor alligevel. Måske opfylder hun vores ønsker, før inden vi brænder hende. Måske behøver vi slet ikke at brænde hende denne gang.